Arkæologi er ikke længere kun noget med at grave i jorden. Nu skal fortidsminderne også kortlægges fra luften. I dag kom en gruppe arkæologistuderende helt op at flyve over luftfotoarkæologi. En arkæologistuderende på vej mod sit første ægte historiske vingesus. Det er ret fedt. Det er der ikke så mange, der gør her i Danmark. Normalt kender vi dem mere sådan her, med solid jordforbindelse. Det er det også. Det er det faktisk for det meste. Men arkæologi behøver ikke at være gammeldags. I den allerseneste nutid er arkæologistuderende fra 8 lande på kursus i Vestjylland i luftfotoarkæologi under projekt Fortiden set fra himlen. Det er jo først og fremmest for at få et overblik over vores forhistorie. Det er jo en del af at skrive vores nationale historie i Danmark. Fra himlen opdager arkæologerne spor i landskabet, som ingen bemærker i jordhøjde. Det var rigtig godt. Det er ikke nogen, vi har fotograferet før. Det er nogle af Europas førende luftfotoarkæologer fra blandt andet England, som underviser. Through aerial photography, we've probably in the last 20 years recorded about 100,000 sites across the whole country. Det er bare helt vildt, men altså, de har jo også kørt i så mange år. Vi har jo fra luften selv fundet 720 på de her tre første sæsoner. Det synes vi jo er ret fantastisk. 75% af dem er nogen, der ikke er kendt i forvejen. Og så er det jo bare at gå i gang med skeen. Eller hvad? Vi bruger det jo først og fremmest til at registrere det, og så få overblikket, ikke? Og så må vi jo prioritere ud fra det, selvfølgelig. Det er overhovedet ikke meningen, at vi skal udgrave det hele. De studerende er med på, at fortiden, det er oppefra og ned. Og det er virkelig, virkelig sjovt. Hvis man kombinerer det med et arbejde, så ville det være helt i orden. Kurset i luftfotoarkæologi varer resten af ugen.